Den her store vejen. Og jeg siger, det er da nok mindst, jeg har kørt på endnu. Men jeg ved ikke lige, hvad det går over til. Men jeg har da kørt lastbil på betydeligt mindre steder i Spanien og andre steder. En træhest. Jo. Ja. Jeg er ikke helt klar over, hvor jeg er hen. Men det ved jeg da godt. Jeg er jo på øen. For staten. Der var en sten ude midt på vejen. Og der er blevet en plads til en fodboldbane. Og en fine gammel trehjulet knallert. Ja, Bette. Indsejlingen til Göteborg her. Lige ligger en der og venter. Det er jo ret flot herude. Og den bitte der. Og her. Lidt fiskerskib. Det er jo faktisk et flot sted her. Og der er en bro der nok skal lægges ud en gang. Ikke? Altså som sagt, det minder sgu om Lofoten. Og en hummelbi, der er ved at udføre sit arbejde. Den er simpelthen travlt. Det mindste lille kløft her i stenen, ikke? Hvor der er en blomst. Jeg ved ikke, hvad hun laver. Hun er godt nok meget optaget. Er det mus? Hun er helt væk. Jeg ved ikke, om man kan se det her på kameraet, men det ligger der i hvert fald helt fast, at den der uge, den går ikke på strøm. Det er vist heavy fuel. Alle steder er det selvfølgelig 3 timer. Men det er jo også forståeligt. Men så hun er godt nok snydt en del med vejret, men
Altså i sommertiden vil det jo garanteret være fuldstændig umuligt at være her. Det er ikke nemt at finde et øde sted herovre på de små øer. Whoopty. Jeg vil næsten sige, hvis man ikke interesserer sig for at sejle, så skal man slet ikke være her. Jo. Meget fred og ro herovre. Der er en dyrebutik, lille My. Hvad mener du om det? En dyrebutik. Så sejler færgen til Bjurø jo lige. Nej. Ikke derhjemme i hvert fald, hvor havudsigt er noget, folk ønsker. Her er det da helt klart sådan, at det skal man da søge efter at blive fri for. Ja, var det slet ikke så dumt, lille sted at holde. Med egen bænk. Her går det så ud til de sidste små færger. Jeg ved, at vi bare skal tage den der over. Jeg ved ikke lige, hvor den sejler hen. Men det ser ud til, at den kommer nu. Skal vi så ikke bare tage med? Som man vel kan se her, så er der jo sådan set øer nok at vælge imellem. Og så har jeg jo tænkt mig, at vi bare tager den der. Ja, hvor den så må sejle hen, den næste båd, der går. Ah. Færge, der vi sejler, så tog jeg jo da den. For at se, hvor vi kommer hen. Så ankom vi til Hybelen. Her er endda en særlig parkeringsplads til husbiler. Ikke lige. Hybelen.
Hvordan de nu kan tænke sig at sige det. Færgen, den fortsatte jo lige præcis derude. Men så tager vi med den næste gang, den kommer. Så må vi se, hvor den går hen. Ja, her var mikrofonen så lige kommet langt nok væk. Men som jeg siger, så var der virkelig fred og ro på den ø. Og det var nok der, man skulle bo om natten, hvis man ville helt fred. Jeg talte lige med en 3 stykker fra øen, og de sagde, at der var ingen grund til at gå længere, for der var ikke mere at se, end jeg kunne se derfra. Ja. Det er de vigtigste transportmidler her på øen, tror jeg. Der kommer færgen over for Røros. Og der tror jeg da også, vi kommer over. Nu vil jeg se, hvordan det ser ud. Så er den lille ø igen. Og der kommer jo så den næste at gå ind. Og han går jo så tilbage. Vi sejler virkelig så tæt på. 20 meter er der derinde. Der er en dejlig lille hytte der, som man jo da måske godt lige kunne bruge. Og der er fred og ro. Okay. Nu må vi ind og se, hvad den ø bringer. Røros. Har godt nok mange sten, der stikker op i vandet her. Der er jo lige en svane der. Nu har de der virkelig udstyr, hvis der var nogen, der skulle komme galt afsted derude på vandet. Rødrø, hvad var den her? Den eneste mulighed for at parkere, det er så lige heroppe af færgen. Så man må jo nok forvente, at der er en bedelt spektakel lige her omkring en gang imellem. Så kan man jo stå og læse her. Ja, det er jo noget med, at de kan gå ind og booke pladserne. Så. Det er jo ret idiotisk, når man sådan bare kører rundt, ikke? Så kan man sådan set ikke være heldig at finde en plads. For de er optaget. Ja. Men så må de jo blive fri for at have mig her på øen. Når der ikke er andet.
ser vel hyggeligt nok ud, men... Nå. Jamen, han er jo allerede sejlet igen. Jeg kan jo gå timer, inden man kan komme herfra igen, så. Fin lille ø. Nej, jeg skulle nok have taget med ham med det samme igen. Måtte jeg jo lige ind og støtte butikken herovre på Rød, eller hvad den nu hedder, Rød. Og det er jo ligegyldigt, hvordan det er, men her i Sverige. Men jeg vil ikke sige, at det smager godt. Men, og pøbensbrød. Man er nødt til at spise det, ellers så går det ikke. Ja. Men efter en lille rundtur på de forskellige øer, og det kniver lidt med pladserne rundt omkring nu efterhånden, så ender vi jo lige her igen med coronaøl, købt på den lille Rød, hvor der var 3 pladser, der var bestilt på forhånd. Det er dødssygt sådan noget. Jeg kan simpelthen ikke det der med, at man bestiller noget, og jeg synes det er åndssvagt. Men sådan er det jo. Jeg tænker lige på det der med, prøv det her, ikke? Jeg støtter jo sådan set de lokale, det er ikke altså 160 svenske spæn. Men jeg tænkte jo på det der med, at der er bestilt plads rundt omkring. Ligesom moderne mennesker på en eller anden måde har brug for, og alting det er fastlagt, og de forsikrer sig også, så det er helt ubeskriveligt. Der skulle jo nødigt ske noget, som de ikke har styr på i forvejen. Og dermed mener jeg jo, at livet bliver kedeligt. Det interessante er tilfældighedernes spil. Men det er jo min måde at leve på. Ja. Jeg har jo godt nok tænkt på, om jeg lige skulle, da jeg kørte til Trollhättan i stedet for, fordi der er i hvert fald nogle rigtig dejlige, fredelige steder, som jeg kender. Fordi det her er måske lige sådan tæt pakket nok for mig med stelpladser og asfalt og frygtelig masse mennesker. Nu vil jeg altså gerne lige se de her øer, og nu har jeg stort set dem. Så må vi lige se i morgen. Og pludselig var det jo solskin i stedet for. Det gør jo ikke noget. Folk sidder på deres stole. Nå? Palmeskygge kan man sidde under. Men jeg må nok indrømme, jeg sætter og lurer på, om jeg får Jesus at se. Men jeg ved selvfølgelig ikke lige, hvordan han ser ud. Man kan ikke sige andet, det er fandme snild. Meget snillere end det alle de andre her. Siger han, at det er noget hyggeligere i dag, hvor vinden er slukket og solen skinner. Ja, det er det. Der er noget i havnen. Så kan man mere end tydeligt se, hvad der ligger dernede. Vandet er jo fuldstændig klart. 2 minutter. Så har han snuppet den. Så gjorde bukkerne. Og han har kørt med den. Han har med slæbested med den. Livet går jo stille og roligt her på Øgerø. Vi får Pågens. Man kan jo ikke få frisk brød i Sverige. Og jeg gad ikke lave noget med tørret pesto, så der på.
Og tørret tomatpesto. Og Mylrik. Mylrik, hun får guf. Vil du bare have dem der? Ja. Når den går lige i sådan en stille gang her. Det er ikke særlig travlt. Men det er jo en havn. Der er jo aldrig fred. Ligesom jeg gerne vil have. Men vi gider ikke lige mere i dag. Så bor vi ved siden af det her fyrtårn. Sådan, hva? Det kan da kun gå i held. Ej, ja, de bliver my. Hva? My. Ej, ja, de bliver